Den sag, jeg har valgt at dykke ned i, som jeg mener i den grad fortjener opmærksomhed, det er selvfølgelig svømmehalsomklædningsrumsdebatten. Svømmehalsomklædningsrumsdebatten? Ja, hvis du havde fulgt bare en lille smule med sidste halve år, vil du vide, hvad jeg taler om. Ja, det er i den grad en hissig debat, der handler om en regel, der gælder i alle københavnske svømmehaller, som siger, at børn over 6 år, det vil sige så snart du er fyldt 7 år, så må du ikke komme ind i omklædningsrummet hos det modsatte køn. Og den her regel, den findes i virkeligheden, fordi den findes på grund af de små 7-årige drenge, for nu at sige det som det er. Og den findes fordi, at nogle kvinder føler, at de små drenge kigger for meget på dem, og det synes de er krænkende. Men alle disse kvinder er jo parter i sagen. Ja. Jeg derimod er gået journalistisk, objektivt til den her sag, og har derfor undersøgt, hvad mener egentlig ganske almindelige mødre om den her regel. Sejt. Synes I ikke også, at reglen i de københavnske svømmehaller, der siger, at små sexfikserede drenge over 6 år ikke må komme ind i damernes omklædning, er det en fornuftig regel? Lige umiddelbart synes jeg, det lyder sådan lidt hysterisk på en eller anden måde. Nu er vi begge to drenge. Det synes jeg lyder latterligt. Jeg synes, det er et utroligt ledende spørgsmål, du stiller mig. Og nej, jeg synes ikke, det er en god idé. Drenge på 7-8 år, de har overhovedet ikke i tankerne endnu. Så du er imod reglen? Ja, det er jeg. Har du overvejet, om det kunne noget at gøre med, at du er en af de kvinder, der har problemer med at acceptere det faktum, at din søn faktisk kigger på andre kvinder end dig, og interesserer sig for andre kvinder end dig? Jeg tror, jeg holdt op. Jeg tror, Det er åbenbart fuldstændig umuligt at finde en mor, der ikke er følelsesmæssigt involveret i denne sag. Jeg må tale med en objektiv ekspert. Goddag. Hej, hej. Hej. Christian Gravgaard er læge og formand i en organisation, der arbejder for seksuelle rettigheder. Og hvad mener han om forbuddet mod 7-årige drenge i damernes omklædningsrum? Jeg synes, det er et rigtig dårligt forbud, der hører til i en svunden tid. Det er ikke forenligt med den viden, vi har om børn og børns seksualitet og den seksualmoral, der i øvrigt hersker her i 2011. Så du mener du seriøst som ekspert på et område som det her, at små perverse 7-årige sexfikserede drenge, de skal bare have lov til at bruge damernes omklædningsrum som et frirum til at nedstige os nøgne damer, uden vi har nogen chance for at sige fra? Det du siger om det sexfikserede og det perverse, det må jo stå for din egen regning. Præpubertære børn, de er seksuelle, men de er seksuelle på en fuldstændig anden måde, end du og jeg er seksuelle. De har godt af at komme ind i et omklædningsrum og se på nogle forskelligartede kroppe, der ikke ser ud ligesom i medierne. Det er faktisk et af de få steder, der er tilbage i verden, hvor de har mulighed for at se almindelige, ikke retuscherede, ikke redigerede kroppe. Men kan du ikke godt forstå, at det er krænkende for os kvinder, når vi ved, hvad der foregår oppe i deres små 7-årige hoveder, at de står og stiger på os? Nej, det kan jeg bestemt ikke forstå, og jeg er bange for, at de kvinder, der har det sådan, at de tillægger børnene nogle seksuelle motiver, som de ikke har. Kan du ikke huske, at du var 7 år, hvad der foregik inde i dit hoved? Jo, det kan jeg sagtens huske, at det nærmede sig på ingen måde det, du sidder og maner frem her overhovedet. Okay. Det lå tværtimod meget langt fra. Okay, det kan være, at du har været det, man kalder en late bloomer. For Carsten, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg tænker på med ham her. Altså, det er jo klart, at han sidder og siger, at de her perverse 7-årige drenge bare skal have lov til at komme ind i omklædningsrummet. Altså, men han er jo ligesom formand i en virksomhed, der hedder Mere Sex i Samfundet. Altså, Sexersamfund hedder det. Vent lige. Jeg skal ikke finde, hvad han gør. Altså, han er jo en virkelig dårlig ekspert. Jo, men jeg er da sikker på, at jeg kan henvise dig til nogle andre fagpersoner, som kunne sige nogle andre ting. Der findes jo mange moralister i samfundet, du kan tale med, men ikke folk, der sådan er objektivt. Jeg skal lige finde ud af, hvad jeg gør. Okay. Jeg skal lige have lov at tænke mig om. Lige et øjeblik. Hvis der hverken findes saglige eksperter eller objektive møder i denne betændte sag, må jeg konfrontere dem, det hele handler om. De 7-årige drenge i svømmehallen. Ved du, hvor jeg kan finde nogle små afklædte drengebørn, der ikke er under opsyn? Jeg finder selv ud af det. Hej, lille ven. Hej. Hvor mange år er du? Jeg er 7. Er du 7 år? Hvor er din mor henne? Hun er lige udenfor at klæde op. Hvis du nu i dag havde fået lov at komme med din mor ind i damernes omklædningsrum, hvad vil du så glo på derinde? Det ved jeg ikke. Tror jeg godt, du ved. Prøv at se her. Kan du se, hvad det
Det er nogle kasser, der står B, C, A, D. Ja, men er det små kasser eller store kasser? Store kasser. Det her? Ja, Hvad er det? det er en kat. Og hvad hvis man ikke kalder det en kat? Hvad vil du så kalde det? Så vil jeg kalde det en mis. Ja, det er 2 søde misser, ikke? Og hvis de her hvis de nu havde været ude i regnvejret, ikke? Hvad ville det så være? Så vil det være... hvad mener du? Hvad ville du kalde dem, hvis de lige havde været ude i regnvejret? Hvad ville du så kalde dem? Våde misser. Nu har jeg undersøgt sagen, Ja, okay. og jeg synes lige, du skal se det her. Hej, lille ven. Hvor mange år er du? Jeg er 7. Hvis du nu havde fået lov i dag at komme med din mor ind i damernes omklædningsrum, hvad vil du så glo på derinde? Store kasser. Og hvad mere? Våde misser. Så behøver vi vist ikke snakke mere om den sag, hva'? Tusind tak skal du have. Du var simpelthen så god. Jeg var rigtig glad for, at jeg lige måtte interviewe dig. Og så gider du kigge mig i øjnene. Står du og kigger på mine bryster? Nej. Du glodede på mine bryster? Jo, du gjorde det lige. Du kiggede lige ned på mine bryster. Puha! Du skulle skamme dig, skulle du? Hvor er du ulækker? Puha! Puha! Lille ven. Man må kun komme herind og klæde om, hvis man er under 7 år. Hvor mange år er du? Jeg er 5. God røv. Ja, man kommer til at savne hende.